vi er ude af slusen. Det sidste slus for i dag. På vej mod Hannover Jagtklub. Det var lidt af en udfordring. Vi havde nogle danskere med i slusen, der kæmpede lidt med nogle fortøjninger. Man kan lære af det, at man skal aldrig nogensinde finde sig fast i slusen. Ja. Og så smider hun en fortøjning ned, der slet ikke var bundet fast på nogen måde. Der er ikke den ene eller anden. Jeg håber, jeg får lov at snakke med dem. Det kunne være sjovt lige at sidde og drikke lidt med dem. Det håber vi har mulighed for. Lige at høre, hvad de kommer lidt ikke. Så nu ser vi. Så nu hører vi møde med update senere.